Hej, jeg hedder Sara, jeg er psykolog, og jeg er 42 år gammel, og jeg har 3 børn. Jeg har en pige på 15, og jeg har en dreng på 10, og så har jeg en lille ny dreng på et halvt år. Og jeg er dybt interesseret i familielivet, og det at udvikle børn på bedst mulig måde, men jeg er ikke forældreekspert. Faktisk kan jeg ikke lide ordet ekspert, jeg kan ikke lide nogen former for ekspert. Jeg tror ikke, der er nogen, der er eksperter som sådan. Jeg er skilt fra mine 2 ældste børns far, og så har jeg den lille nye baby med en ny kæreste. Fucking Moderne Familier er en ny YouTube-serie, som der vil fokusere på mange forskellige emner i det moderne familieliv. Forskelsbehandling af sine børn. Hvor meget og hvor lidt må man blande sig som en papforældre? Hvordan undgår vi at skille ud for meget og hele tiden, hvis ens barn ikke hører efter? I nogle af de emner, som jeg kommer til at tage op, der vil jeg jo selv komme til kort, eller ikke at have erfaring med et eller andet givet emne eller et spørgsmål. Så vil jeg interviewe en masse forskellige personer, som jeg mener ved noget om det her emne, og som kan klæde os alle sammen bedst muligt på. Det er vigtigt for mig, at den her kanal bliver så bred og så alsidig som overhovedet muligt. Så den skal kunne spænde helt fra, hvordan arbejder man med børns karakterstyrker, til hvordan skaber vi en god, hyggelig morgenrutine, og så helt over til angstproblemer og hvordan håndterer man en meget konfliktfyldt skilsmisse. Altså forældreskabet er noget af det mest sindssyge job, man overhovedet kan have, fordi det kan være noget af det mest berigende og mest kærlighedsfulde overhovedet, og så kan det være noget af det mest stressende og frustrerende og stressfyldte. Og ligesom man tror, at man er blevet en del klogere på et emne, så bliver børnene større, og så kommer der en ny udfordring. YouTube-kanalen har 3 forskellige formål. For det første handler det om at få sendt så sunde og stærkere og robuste og helhjertede børn ud i livet. Det er den første og største mission. Den anden mission handler om at skabe et platform og et forum for os forældre, hvor vi kan dele nogle af de samme udfordringer og bekymringer, som vi har. Og det tredje formål, det handler ganske simpelt om, at jo mere fokus vi kan få sat på familielivet og forældreskabet, jo bedre et liv vil vi opleve, vi har. Så jeg håber, vi ses til en snak og en super spændende rejse om vores fucking moderne familier.